Oh shit, here we go again. Jeg føler, som sæsonen går indtil videre, så kan jeg blive ved med at få rigtig mange gode titler til mine Chelsea-videoer, som bare hver eneste gang er en eller anden mega deprimerende resultat, jeg sidder og snakker om. Og ja, det er en bums, jeg har heroppe. Og ja, det ser mega åndssvagt ud. Anyways, man, den kamp mod Sheffield United 2-2, efter vi får en 2-0 ved første halvleg. Jeg skal grave rigtig, rigtig dybt herop for at finde en kamp, hvor jeg sidst har været så sindssygt pissed, efter den var færdig, som jeg var med kampen i går. Fordi det er bare den måde, det sker på, og det hold, vi gør det imod også, der, altså, det er under al kritik, og det er faktisk virkelig, virkelig pinligt. Så lad os bare lige hurtigt lige opsummere kampen, kan man sige. Starter fint ud, synes jeg egentlig, og det gør begge hold faktisk. Jeg synes, at det sådan bølger lidt frem og tilbage. Det var ikke den første halvleg, hvor vi som sådan var mega dominerende, og det var heller ikke den første halvleg, hvor Sheffield United bare slet ikke havde noget at byde på, fordi som sagt, der var chancer i begge ender, og faktisk lige inden vi scorer til 1-0, mener jeg, eller det i hvert fald, inden vi scorer til 2-0, lige inden vi scorer et mål i hvert fald, så har Sheffield United en kæmpe chance. Så at vi faktisk ender første halvleg med at få en 2-0, er faktisk lidt vildt, fordi det var ikke som sådan, det første halvleg afspejlede, selvom jeg synes, at vi var det bedste hold i første halvleg, men det var ikke dominerende som sådan. Og hvad sker der så? Gå ud til anden halvleg, og sådan der, så udligner, eller reducerer Sheffield United 2-1, og så ved man allerede bare godt, hvad der sker. Af en eller anden sindssygt mærkelig årsag, vi havde det samme problem sidste sæson, så kan vi bare ikke finde ud af at spille i anden halvleg. Jeg ved ikke, hvad der sker, men holdet det som, at holdet mister, ja, altså, jeg har ikke nogen idé, men det er i hvert fald et problem. Sheffield United kommer på 2-1, og så tænker man ligesom bare, yes, det bliver bare en kamp, der skal forsvares hjem. Og det går egentlig fint nok, og faktisk i løbet af den halvleg har vi også chancer for at lukke kampen og komme på 3-1. Det, der så sker i stedet for, det er, at Sheffield United udligner lige inden tillægstiden. Så det var fedt. Prøv at jeg igen føler for at lave den her video her. Det er simpelthen bare, fordi at jeg synes, det er rart at kunne komme ud med de her frustrationer her til jer. Og så er der jer, der sidder og er fans af andre hold end Chelsea. I kan sidde og synes, det er pisse sjovt og grine af mig osv. Det er fair nok. Altså, jeg gør det samme. Jeg sidder selv og siger Arsenal-fan til hver gang, de taber. Altså, sådan er det. Heldigvis ret ofte. Okay, jeg burde ikke snakke, jeg er Chelsea-fan. Men ja, hvor skal vi begynde? Altså, man kan jo starte ud med at sige, forsvar i dag. Igen er det forsvaret, der skuffer, og der ikke stepper op, og der fejler, osv., osv., osv. Jeg elsker Azpilicueta. Han er en mand, der altid giver sig 100%. Han elsker klubben. Han er vores kaptajn, altså vores anfører. Altså, man skal virkelig være en idiot, hvis man som Chelsea-fan ikke elsker Azpilicueta. Og i den grund har jeg faktisk også i løbet af den her sæson og sidste sæson været meget god til at forsvare ham faktisk. Også selvom det måske nogle gange var, han faktisk ikke helt var berettiget til det. Men efter kampen i går er det altså blevet, jeg føler, man kan sige, det er gået op for mig nu, at Azpilicueta, han er ikke løsningen nede i det forsvar der. Fordi man kan se, at alderen har, altså ligesom ved at catch up med ham. Og det er tydeligt, at han har bare ikke den samme fitness og rutine, hvilket er faktisk lidt vildt, fordi at spille Quetta sådan, først og fremmest, som sagt, han er vores anfører, og han er den spiller på vores hold med mest erfaring, sådan rent klubmæssigt. Så af den grund alene burde han være den, vi kunne stole allermest på, og det er det bare ikke. Han har været kæmpe stor skyld i rigtig, jeg ved ikke engang, jeg sad lige og se, om jeg kunne komme med et tal, men jeg ved bare, det er rigtig mange mål i hvert fald i den her sæson allerede indtil videre, og nu er det ved at være for meget, og nu er vi nået til det punkt, hvor jeg kan simpelthen ikke forsvare ham længere. Jeg er nødt til at indse, at vi skal nok prøve noget nyt, så snart at Reece James kommer tilbage. Jeg vil dog stadig gerne forsvare Azpilicueta på en ting, og det er, at jeg har set så mange Chelsea-fans, der giver Azpilicueta så meget altså shit og hate og kritik, og jeg ved ikke hvad, eller kritik er jo fair nok, men folk, der virkelig, altså sådan helt, altså Chelsea skal sælge ham, og han skal bare skride fra klubben, og han er fucking skrald og alt sådan noget der, og det er bare sådan et, hvad fuck bilder folk sig ind og sidder og siger sådan om vores kaptajn. En mand, som jeg gentager, har givet alt for klubben, lige siden day one, hvor vi købte ham. En mand, der i flere år i streg har været vores, i hvert fald en af vores absolut bedste forsvarsspillere, no questions asked, og måske endda i hele ligaen, og måske en årlig overdrivelse, men i hvert fald i nærheden af topklasse forsvarsspillerne i verden. Og det kan godt være, at nogle af jer sidder og tænker, ah, Kraus, det er sgu lidt, det siger du bare, fordi du er Chelsea-fan, men helt ærligt, jeg spiller Quetta, og tro mig, altså hvis I kiggede på ham for bare 4-5-3 sæsoner siden, så ville jeg også sidde og kunne se,
hvor vigtig han var for os. Derfor vil jeg bare lige forsvare ham på det punkt. Det er simpelthen at gå for langt og sidde og svine ham til på den måde, som nogle Chelsea-fans gør. Stop det. Den anden ting, det er Zuma. Igen, jeg forstår sgu ikke lige helt Lampards startopstilling i dag. Han vælger at stille med Zuma og Tomori inden på, hvad hedder det, inden som de to midtstoppere. Og jeg synes egentlig, det er fint nok, at Tomori han får tid. Også, jeg ved godt, det lyder meget, hvad kan man sige, diskriminerende eller degraderende, eller hvad man skal sige, om det som jeg taler ned om Sheffield United. Det er slet ikke det, der er hensigten, men mod et hold som Sheffield United, den oprykker, synes jeg, det er fair nok, at man siger, ved du hvad, Tomori, specielt hvis han har trænet godt, og han har vist gode takter og så videre til, altså uden for banen, eller på træningsbanen hedder det så, så synes jeg, det er fair nok, at Lampard siger, lad os smide ham ind. Min issue med det, er, at han vælger at gøre det i stedet for AC, og ikke i stedet for Zuma. Fordi uden fuldstændig altså neutralt, uden at have de danske briller på, så synes jeg, at AC har været klart bedre end Zuma indtil videre. Synes Zuma, han får meget hate, som han ikke burde få, men jeg synes så også, at AC har, altså han har været længder foran ham. Så den startopstilling forstår jeg ikke helt. Jeg synes, det er en kæmpe fejltagelse, at han vælger at sætte, hvis han endelig skulle, som sagt, skifte en af Zuma eller Christensen ud, så skulle det være, hvad hedder det, Zuma. Og hvis der så er en anden årsag til det, for eksempel, at Christensen har været træt, eller gået med en lille halsskade, så er det selvfølgelig fair nok. Det ved jeg ikke, og der har ikke været nogen opdatering omkring det. Så her er det, så tyder det jo på, at man går ud fra, det er simpelthen bare Lampard, der valgte at sige, ved du hvad, AC, du starter ikke ind i dag. Just like that. Så det ved jeg ikke, det er spekulationer, og jeg skal ikke sidde og beskylde Lampard for noget, som jeg måske ikke rigtig ved en skid om, men altså, man kan jo ikke lade være med at gå ud fra det i hvert fald. Ellers synes jeg faktisk, at Tomori gjorde det fint nok, og Zuma har også vist gode takter, trods at han havde den der chokstart mod United. Men igen, så er AC bare en langt mere sikker, hvad kan man sige, option at have dernede i forsvaret. To spillere, jeg dog gerne vil snakke om, som er så elendige. Og jeg hader at skulle, igen, jeg har lige siddet og sagt, at det er dumt, at folk shitter så meget på Azpilicueta, men helt ærligt, jeg er nødt til at være meget, meget hård i min kritik af de her to spillere. Og jeg tror allerede godt, Chelsea-fans ved i hvert fald godt, hvem jeg vil nævne nu. Det er Ross Barkley, og det er Willian. Helt ærligt, Ross Barkley spiller hele kampen. Jeg kan ikke komme på én aktion, han havde, som var, altså vi snakker herop, som var virkelig godt, hvor man tænker, wow. Altså hvor man sidder og kigger på Barkley og siger, den mand, han kommer til at blive en stjerne en dag. Sådan noget leverer han ikke. Ikke bare en lille glimt af det. Han gjorde det i preseason, og det var derfor, jeg helt ærligt troede, at han kunne bringe noget af det til Premier League. Og vi har ikke set en eneste ting af det endnu. Og derfor så glæder jeg mig så vanvittigt meget til, at vi får Hudson-Odoi tilbage igen. Fordi så skal I se en ung engelsk spiller, der shiner. Så igen, Barkley, altså han skal virkelig til at steppe op sit game nu. Jeg føler, at han har fået mange chancer, og jeg føler, at han har spildt samtlige af dem. Så hvis han skal til at bevise noget, så skal det være nu. William, behøver jeg komme med nogle ord. Altså, jeg synes ligesom med de andre, som jeg har nævnt, synes det er unfair, at fans direkte sidder og sviner ham til på den måde, de gør på sociale medier. Men igen, sådan er Twitter. Sådan er football Twitter. Det er noget lort, og man skal ikke tage det seriøst. I know that, men alligevel så kan jeg ikke lade være med at tænke på det. William, altså, da vi skal stemme ind mod Leicester, hvad var det, han fik mod Leicester? Var det sådan 20 minutter eller sådan noget der? Han satte ikke en fod rigtigt. Og igen i dag kommer han ind, og så var sådan et, hvad har han at tilbyde? Hvad kan han, altså, hvorfor bliver han skiftet ind? Hvad har han at tilbyde? Og han viser ikke rigtig noget, der, han er lige kommet tilbage fra skadehjulet, der man tænker, okay, nu kommer han tilbage, og han er også en af vores mere erfarne spillere. Det er sådan en, der kommer til at spille fast, og han kommer til at, måske ikke ligefrem lave stjernepræstationerne, men han kommer til at være en solid spiller, man kan regne med, og som man ved, en gang imellem kommer til at score et mål eller lave et assist. Ja, når jeg kigger på Willian, så tænker jeg, at det er en mand, der er færdig i klubben. Igen, Willian, han er også sådan en true blue, han elsker klubben, og vi har den der sang om ham, som jeg ikke gider at synge lige nu. Jeg kan gå med op til det, men så ja, igen, William, jeg har ikke noget imod ham personligt, men man må bare erkende, at hans tid er også over. Den sidste kritiske ting, jeg vil tage fat i, det er Lampards udskiftninger. Hvorfor vælger Lampard med, hvad var det, sådan en 7-8 minutter igen, at sætte Gilmore ind og Batshuayi ind? En kamp, hvor vi får en 2-1, som bogstaveligt talt bare skal forsvares hjem. Jeg ved godt, Lampard har udtalt i sin, sin post-match conference, at han skiftede Gilmore ind, fordi Kovacic var træt, så det gav mening at skifte mand for mand. Så han tog en spiller ud, og så satte han en ny spiller, der kunne spille præcis samme position.
det ved jeg ikke. I get it. Selvfølgelig er det fint at få unge spillere ind, specielt Gilmore. Vigtigt at få nogle minutter til ham. Skal vi lige sige, Gilmore, han er jo vanvittig i min Chelsea-karriere, så jeg synes, det er fedt. Ham skal vi bare se med på banen i virkeligheden for Chelsea. Nevertheless, hvad hedder det? Men jeg synes, det er der, man burde sige, okay, det er Sheffield United, man er nødt til at have respekt for dem, på trods af, at de oprykker, og så sige, prøv at høre her, så vi er Chelsea, ja, vi spiller på Stamford Bridge, og ja, at det er måske ikke ligefrem det fedeste at skulle stå med 7-8 minutter igen og sidde og lave defensive indskiftninger for at forsvare en 2-3 hjem mod Sheffield United. I get it. Men man er nødt til at ligesom swallow the pride, som man siger, og bare indse, at det er det, vi er nødt til at gøre. Og det ender os med, og det ender vi med at betale prisen for i dag. Fordi Gilmore kom ind og... Altså, igen, altså, og det er ikke ment som kritik, fordi hvad kan man forvente af en spiller, der kommer ind til sin første Premier League debut i en så svær kamp, altså under så svære omstændigheder. Du kan ikke forvente det største af ham, men det er tydeligt at se, at det var ikke i dag. Det var ikke i dag, han skulle have haft sin debut. Hvis vi havde været foran, måske 3-1, eller i hvert fald 2-0 mindst, så kunne jeg godt have forstået, at man sagde, okay, vi skifter ham ind. Og det samme med Batshuayi, jeg skifter en angriber ind. I don't get it. Det er det, jeg siger, at AC havde været oplagt bare at sætte ham ind og få nu bare en ekstra mand i forsvaret. Fordi han kunne måske netop have hjulpet til, og så vi undgik den der 2-2 scoring til sidst. Sådan er det. Det er altid nemt at være bagklog. I get it. Men jeg synes, det er en vigtig point at trække op, fordi lige der, Lampard, jeg elsker dig, men lige der synes jeg, han tager en forkert beslutning. Vi skal videre til lidt, man kan sige, mere positive ting. Kan man tage positive ting ud af en kamp, som vi spiller en 2-0-føring mod et oprykkerhold på hjemmebanen? Ikke rigtigt. Og så alligevel, fordi vi er nødt til at gøre det, og vi er bare blevet sådan holdet i den her sæson i Premier League, der officielt er sådan, vi tager nogle positive ting med videre fra kampen og sådan noget der, hvor altså på et eller andet tidspunkt må man også bare indse, du kan ikke bare blive ved med at sige, vi tager nogle positive ting med, vi arbejder på det, til sidst så skal der også ske resultater. Og det har der ikke rigtig været så mange af endnu. Vores eneste sejr har været mod Norwich, som var meget knævnt, så ja, i hvert fald, hvis man skal komme med nogle positive ting, det er, tag med Abraham. 2 kasser. Ikke de flotteste, mest flotte mål, men flotteste mål, tror jeg. Men man må sige, det er vigtigt, og det er fedt at se, at vi har en kynisk angriber som ham. Specielt på grund af det, han oplevede mod Liverpool i Supercup-finalen, at han brænder det afgørende straffespark. Alligevel så har Rampart, han stoler jo på ham. Tim Abraham har nu scoret 4 mål de seneste 2 Premier League-kampe, så det viser sig jo ligesom at pay off, kan man sige, eller det viser sig at kunne betale sig i hvert fald. Så på den måde er det faktisk virkelig, virkelig positivt at se, at vi har... Det ligner, vi har fundet vores faste angriber nu. Batshuayi, han kommer nok ikke til rigtig at få spilletid for os. Giroud, han er ved at være gammel. Giroud, han er forever den der plan B, I ved. Men Tammy Abraham, han er altså the real deal, og det er synd, at han ikke kan få lov at fejre sin double scoring i dag, fordi vi egentlig smider det hele på gulvet i anden halvleg. Så synd for ham, men fedt at se som Chelsea-fan, at man føler faktisk, at nu har man fundet en, som man er i trygge hænder ved. Jeg ved godt, det er meget, meget, meget tidligt at sige, men så længe han viser gode takter, så kan man ikke være andet end tilfreds i hvert fald, og han har vist mere end bare gode takter. Den anden ting, det er også Kovacic. Han er vanvittig. Han arbejder så hårdt, løber altså til den ene og den anden side, hele vejen frem og tilbage, hele kampen. Og han dribler og laver de der spydende afleveringer der, og det er faktisk bare en fornøjelse at se ham. Og han var meget, meget tæt på at få scoret i dag, og skulle måske nok også have scoret, men okay, fair nok, sådan er det. I hvert fald Kovacic, jeg har kun rosen over for den mand, hvor er det en fornøjelse at se ham. Om det er ham, der bare er steppet op, eller om det er Lampard, der gør det med ham. I hvert fald, det er så fedt at se ham. Og jeg føler, at det er en spiller, vi virkelig kan begynde at stole på fremover. Sidste positive ting, jeg kan tage med, det har ingen noget med kampen at gøre. Så ved du, det er sad, når jeg er nødt til at finde positive ting, der ikke rigtig er noget med kampen at gøre. Men det er altså, at vi kommer tættere og tættere på. Bogstaveligt talt, for hver dag, der går, kommer vi tættere og tættere på, at vi får Reece James, Loftus-Cheek, Callum Hudson-Odoi, Kante og Rüdiger tilbage, nu skal jeg lige huske dem alle sammen. 5 spillere, vi står med, hvor jeg vil sige, at... Jeg vil faktisk sige, det er næsten lige før, man kunne sige, at alle 5 er førsteholdsmateriale. Lad os bare lige lynhurtigt gå over dem. Reece James er der sindssygt meget her omkring, fordi nemlig, jeg nævnte ham også tidligere i forbindelse med Azpilicueta. Azpilicueta har de her... Altså, han er en mand, der er i decline fuldstændig.
Han kan ikke følge med længere, og det er synd at skulle sige det. Og det, jeg har det svært med at skulle indrømme det, men han er nok efterhånden finished. Medmindre der han på magisk vis får nye ben eller sådan noget der. Det tror jeg ikke sker. Reece James, skal være helt ærlig med jer. Jeg har aldrig nogensinde set den mand spille en kamp, som i. Selvfølgelig har jeg set highlights på YouTube og så videre, men jeg har aldrig set en fuld kamp, eller bare en. Jeg har faktisk aldrig set bare et sekund af en kamp sådan i tv eller live, skal man sige, af Reece James, der spiller. Så jeg ved, der er rigtig mange Chelsea-fans, der hyper ham op, men skal jeg være helt ærlig, så tror jeg, at størstedelen af de Chelsea-fans heller aldrig nogensinde har set ham andet end clips på YouTube. Og det er jo klart, der ser man altid god ud. Altså, hell, du kunne lave en video med mig, der så god ud til YouTube, hvis du bare tog alle mine gode clips og klippede sådan resten af mine 90% skrald clips fra. Altså, come on. Så derfor har jeg ikke de største forventninger til ham, men altså, hey, han er hyped, og jeg ved, at de ting, jeg har set, at det ser godt ud. Igen, jeg ved godt, det er sådan, at manipulere, men. Altså, det kan umuligt, og hvor gør det ondt at sige, det kan umuligt være værre end Azpilicueta. Og så har vi altså Loftus-Cheek, Callum Hudson-Odoi, Kante og Rüdiger. Alle fire spillere, der bare går direkte ind i den start. Eller var Rüdiger, uden tvivl, ved vi jo alle sammen godt, han spiller CB, og forhåbentlig bliver det sammen med Azpilicueta, eller Azpilicueta, forhåbentlig bliver det sammen med Andreas Christensen, så vi har de to nede bagved. Og så har vi altså Kante, ja, måske nok den bedste midtbanespiller i verden. Jeg ved godt, at offensive midtbane eller defensive midtbane, eller det er svært, altså det er svært at sammenligne en midtbanespiller, fordi det er meget sådan to forskellige roller, man kan spille, eller flere forskellige roller, men der er vist ingen tvivl om, at Kante er en af de bedste overall midtbanespillere i verden, hvis ikke den bedste. Så når han er matchklar igen, så kommer han også bare til at gå direkte ind på holdet. Formentlig så bliver det sådan, hvis vi stadig stiller op med en 4-3-3, som vi har gjort hele seneste stykke tid, så kører vi altså med Jorginho på den her CDM, agtige rolle, og så har vi Kovacic og Kante på hver sin side. Det er det, jeg håber, der kommer til at ske i hvert fald. Det føler jeg altså. Det er sgu faktisk en rimelig fucking god midtbane, vi har der. Og så har vi altså Loftus-Cheek igen. Han kommer også. Jeg vil sige, hvis Kovacic spiller, som han gør nu, så ved jeg ikke rigtigt om. Så skulle man måske til at prøve nogle andre ting med Loftus-Cheek. Hvis vi fx kører den der 4-2-3-1, så kunne man have Kante og Jorginho, og så kunne du køre noget Pulisic-Mount, og du kunne køre Loftus-Cheek, altså you name it, muligheden er uendelig. I hvert fald en ting er sikkert, Loftus-Cheek kommer til at være vanvittigt vigtig at få ind for os. Og så har vi altså også Hudson-Odoi igen, som jeg nævnte tidligere, oplagt, replacement for Barkley. Også Pulisic. Jeg vil ikke tale så meget om ham. Jeg synes Pulisic, jeg vil gerne give ham tid, fordi han er ny, og det er en helt anden liga, han kommer ind i. Jeg føler, der er et stort pres på ham. Om han kan leve op til det, det må vi jo se, men han har ikke gjort det dårligt indtil videre. Men vi er også nødt til at se mere fra ham. Men i hvert fald, det er vigtigt at få Hudson-Odoi tilbage, fordi ja, han var sådan faktisk en af vores højdepunkter sidste sæson. Så ja, det var faktisk bare det. Igen, super fucking skuffende resultat. Altså, jeg var virkelig, og specielt sådan timer, i hvert fald de sådan to timer efterfølgende, var jeg, altså, jeg var ikke i humør til noget. Du skulle ikke komme og snakke til mig, fordi jeg var bare pissed. Jeg sad bare sådan her og bare tænkte, hvad fuck sker der? Altså, forfærdeligt resultat i dag, eller i går er det så. Jeg tror, jeg ved ikke om, hvis jeg har sagt i dag, i løbet af videoen, så er det fordi, jeg optager den her video om aftenen efter kampen er spillet. Men jeg har prøvet så vidt, jeg kunne at sige i går, fordi I kommer til at se videoen dagen efter, at Chelsea har spillet. Jeg håber, I ved, hvad jeg mener. I hvert fald, jeg synes, det var rart lige at få nogle ord på det, fordi fuck, hvor var der egentlig bare mange frustrationer, jeg har siddet inde med lige siden. Så det er faktisk meget rart. Igen, rigtig, rigtig mange negative ting at tage ud af det. Og altså, det er en 2-2 mod Sheffield United, hvor vi smed en 2-0-føring. Altså, I'm sorry, men det Det kan ikke forsvares. Det er pinligt, og det skal aldrig nogensinde ske igen. Please. Vi har Wolves og Liverpool i to næste kampe. Vi kommer til at blive fucked. Anyways, jeg håber, I nytter at se videoen. Hvis I har, så glem endelig ikke at gå ned og smide like på videoen. Jeg ved, at de her, fodboldopsummeringsvideoer, jeg laver også specifikt med Chelsea, får virkelig god respons til noget, I alle sammen virkelig, virkelig elsker at se. Så derfor synes jeg også faktisk, det er fedt, fordi jeg elsker også at lave dem. Kan lige så godt fortsætte med det. I hvert fald som sagt, hvis I har en ny video, så glem endelig at gå ned og smid like på videoen. Subscribe, så vi ses mere. Og vi ses.